Tillykke med det. Tak. Det var en flot finale. Ja. Hvad synes du selv om finalesalasen? Hvordan forløb den? Jamen, det var et helt vildt tæt race. Jeg synes, jeg lavede en god start, og jeg synes egentlig, jeg kontrollerede salasen meget godt. Jeg var foran Zach, og fik ham egentlig ud på den side, hvor jeg ikke rigtig troede på, at der skete noget, og jeg fik ham til at gå bag med hele feltet, og det var helt fantastisk. Så kommer han godt igen, og ender faktisk med at føre op ved krydsmærket. Og jeg så tog, og jamen, det er jo til sølv på det tidspunkt. Men jeg tænker bare, nu skal den eddermame hænge ned af den her linse, så jeg knaller den bare afsted alt, hvad jeg kan, og bomber som et svin, og ja, så passerer jeg Zach, og jeg passerer også, der er andre, der også passerer Zach, og lige pludselig, så ligger jeg til guld, ikke? Hvad tænker du på, da du ligger og runder bundmærket som midter, og du kan se, der er de her både mellem dig og Zach? Jeg tænker bare at prøve at spille det safe og prøve at kontrollere de tre både, som jeg ved, at jeg skal slå for at vinde. Så jeg prøver bare at holde tungen lige i munden og sejle safe. Og det lykkedes faktisk meget godt. Men altså, jeg ved jo, at alt kan ske, så det er faktisk først, der er 50 meter til mål, at jeg ligesom, det begynder at gå op for mig, at nu er det her faktisk ved at blive en realitet. Hvad betyder guldmedaljen, Finn Gold Cup 2009, gentager succesen fra 2006? Jamen, det er jo helt fantastisk. Altså, det kunne ikke. Det er jo simpelthen så vildt. Jeg kommer her, og jeg har ikke trænet overhovedet næsten, og de her gutter, de træner 200-300 dage om året, og jeg kommer her og er ude af form, men jeg kan så sige, teknikken er der jo, og taktikken, den sidder der også, og vi har haft nogle forhold, som altid har passet meget godt, selvom det også krævede en hel del fysik. Jeg har bare kæmpet som et svin og hængt til det bløde. Hvad skal der så ske nu? Jeg tror, lidt så er der en premierrækkelse, og så tror jeg, jeg skal et eller andet sted hen og spise en god middag og drikke en helvedes masse champagne, og så tror jeg, den får en ordentlig tur i byen i aften. Hvad med din finjol? Bliver den pakket sammen? Ja, det tror jeg, den gør lige foreløbig. Det er altså rart at slutte på toppen, men lad os se, hvad der sker. Jeg er umiddelbart, som det ser ud lige nu, med de økonomiske betingelser, der er, så er det svært at se en ny kampagne starte op. Vi har en utrolig god sponsor på landsholdet i form af Torm, og de kæmper og gør utrolig meget for os, men fra Team Danmark, som er sådan politisk betinget, der er bare ikke penge nok i øjeblikket, og derfor så kan jeg i hvert fald ikke køre på det niveau, som jeg burde, hvis jeg skal blive med ved at vinde, og så sådan er det.